Svend Skipper og Gita Nørby, mine damer og herrer. Velkommen. I skal hernede og sidde, og jeg går efter jer. Velkommen, velkommen, velkommen til jer alle sammen. Og Gita, er du meget billedkunstinteresseret? ved du, hvad jeg var? Er. Jeg er interesseret i at være sammen med Svend. Fordi vi ser næsten aldrig hinanden, og når så pludselig Svend siger, skal vi ikke gå ud og se på nogle billeder, så siger jeg jo ja. Så havde det jo slet ikke været nødvendigt med de billeder. Jamen, det er faktisk rigtigt, fordi det er sådan meget sådan ind og ud af dørene, ikke? Nå, det var simpelthen arbejde. Bare, det var sådan en almindelig ægteskabelig hygge. Ja, det må jeg godt afsløre, at I er gift, ikke? Altså sådan. Jo, det må man. Men det var det. Det var faktisk derfor. Det betyder slet ikke noget for dig, billedkunst altså, som sådan? Billedkunst betyder der noget for mig. Det er ikke helt lige meget. Kan du se, om de er ægte billeder? Nej, jeg tror bestemt, jeg kan fåbes. Men det blev jeg ikke her, for de var ægte nok. Hvad er det værste, hun har slæbt inden for dørene derhjemme? Ja, det er en plastikand, som er til at sætte op på en køleskab. Så kan sige kvak, kvak, kvak. Det er da en praktisk ting, hvis man går forbi og lidt dårlig humør. Bum. Prak, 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 så er man straks i godt humør. Jeg har selv en, selvfølgelig. Nå, har du kun en? Gita, hun skal i hvert fald ud og se på billeder hos nogle meget specielle værter. Prøv at kigge med en gang. Svend har mødt et ældre ægtepar, som sælger ud af deres kostbare malerier for at samle penge til en jordomrejse. Gita er interesseret i malerier, og da Svend fortæller, at det drejer sig om blandt andet Scherfi, Jorn og Bille, de har til salg, og at ægteparet her og fru Schack har inviteret dem til en lille rundvisning i deres Hellerup Villa, vil Gita meget gerne besøge ægteparet. Nej, det kan da godt lige vise. Goddag. Goddag. Nej, vi mødtes jo i går på teateret. Vi skulle se på nogle billeder. Goddag. Ja. Vi kommer ikke for tidligt. Velkommen. Nej. Så se, jeg skal lige have stillet den her. Ja, den må vi se. Værsgod. Tak. Værsgod til plads. Ja, fruen her. Fruen her? Ja. Jo, for vi skal vise nogle billeder. Men vi skal vise nogle billeder. Ja. Jeg kigger mig rundt. Tak. Nå, men det var jo kunstværkerne, hva'? Ja. Der er mange af dem her. Hvor var det nu? Lige et øjeblik. Jeg skal lige finde... Ja, lige et øjeblik. Ja. Jo. Kan vi det? Nej, nu står han sgu og klipper hæk. Jack, hvordan gik det med billederne? Vi har ikke så meget tid, nemlig. Jeg skipper. Undskyld. Nej, det havde jeg helt glemt. Nej, det var da forfærdeligt. Det er jeg ked af. Det havde jeg helt glemt. Nej. Jamen, goddag. Jeg synes nok. Goddag. Jamen, det går ikke noget. Goddag. Værsgo og tag plads. Tag plads. Tak. Ja. Må jeg ikke servere en kop te eller kaffe? Nej, tak. Jo, ja, et eller andet, ikke? Kan du ikke have noget i? Jo, mælk, hvis I har den. Jeg skal ikke have det har vi. Ja. Det tager et øjeblik. Ja. Det er rigtig undskyld, det var jo... Det var jo billederne. Ja. Ja, det var billederne. Ja, lige et øjeblik igen. Hvad? Hvordan går det? Hvor er det nogle små blomsterbuketter? Jeg er lidt i tvivl om. Jeg er lidt i tvivl om, hvor de er billederne er. Ja. De hænger ikke på væggen et eller andet sted. Så er der en lille forfriskning. Ja. Jo, ja. Ja, det var sødt af dig, Grete. Ja. Grete, ved du, hvor jeg har stillet jorden ned?
Ja, det ved du da, lille ven. Pengeskabet. Ja. Pas nu på dem, lille far. Ja, ja, vi skal nok hjælpe med at passe på. Godt. Ja, ja, så skal jeg lige se i gang. Jeg henter lige nogle småkager. Ja, tak. Ja, hvad er det nu, den der kombination er? Ja, det ved jeg jo ikke. Det plejer at være et eller andet personnummer. Personnummer eller fødselsdag? Fødselsdag! Der var den. Så nu skal vi se, hvad det er for noget. Har vi plads her? Ja. Der har vi en sjerfi. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvis du har lavet billeder. Ja, vi har et eller andet. Ja. Du er gammel. Ja, det er billigt. Der er billigt. Der er billigt. Det er lavet på bænet. Ja, hvordan er det nu, du skal vende? Hvad er det så, jorden? Det er jorden. Og det er mit kostbarste stykke. Ja. Det er det. Det er morsomt. Ja. Nej, det må være sådan her. Nej, prøv at se bagpå, så kan du se. Prøv at se, der står et eller andet der. Der står jorden, ikke? Jo. Jamen, tror du, det skal stå på hovedet? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det skal det tror jeg heller ikke. Er det jorden, der står der? Ja, ja, det er jorden. Der står op den vej, ikke? Og det er jo morsomt ved det, at min kone jo for mange, mange år siden var sekretær inde på akademiet. Ja. Og der kom jo jorden. Ja. Altså, jeg kan huske, hun fortæller, at han stillede en hel del skillerier op, ja. og solgte dem for et par hundrede kroner. Ja. Det gjorde han. Jeg henter lige mine briller. Der er drøb på det. Ja, der skal jeg. Det koster sikkert mange penge. Ja. 800 kroner. Hvad skal du have? Det er sagt. Der er en anden for Frederiksen. Sige, hvor dejligt. De må ikke ligge der fremme. Det må de ikke, fordi de er meget kostbare. Og vi er nødt til at have dem i pengeskabet. Det er vi altså. Jeg ved ikke, min mand han er så uforsigtig. Men det har vi altså set aftalt, at det du vil have herinde. Sådan. Jeg ved ikke, om min mand har fortalt, hvordan vi har fået den jord der. Jo, det var meget interessant. Ja, at jeg var inde på Kunstakademiet, og så kom jorden ind og spurgte, om jeg ville sælge den for ham. For 200 kroner stykket. Ja, det var mange penge dengang. Jeg kan huske, jeg fik 325 kroner. 200 kroner også meget i dag. Ja, ja. Jeg tror lige, at jeg går ud efter nogle smak her. Ja. Det vil sige. Billederne. Jamen, de købte pengeskabet, fordi jeg tror, deres kone synes, de skulle være der. Så det var... Jo, det er... Ja, det er helt... Jamen, nej, det er helt, vi har set dem, så det er vildt nok. Jeg vil egentlig gerne se den der. Nej, vi tager dem ud igen. Jeg vil gerne se... Det er jo ikke uvenner over. Det gør vi. Nej, jeg vil gerne se... Det gør vi heller ikke. Jeg vil gerne se dem i orden igen. Det gør vi, vi har været gift i mange år. Nå, godt nok. Hvordan var den nu? Det var deres kunstfødselsdag. Se. Ja, tillykke. Ja. Nå, Jens har været der med nogle forfriskninger, ja. Ja, vi ikke have mere. Grete, hvad år er du? Du er født. Nej. Ej, hvor gammel. Det er 1923. Ja, nå ja. Ja, vi skynder os at glemme det. Ja, ja. Så nu er det nu. Nu kommer jeg med småkagerne, det gør jeg. Nå, jamen altså, det er nu. Lad nu med. Ja. Ja. Sådan. Åh, ja. Jamen, så er det her igen. Hvis vi ikke har nogen sjerfi, så skal vi måske også have en sjerfi, når vi har en sæde. Åh, ja. Nå, venner, så er du forkert igen. Ja, venner, nu vender du. Fik jeg nu hentet mine briller? Nej, undskyld. Jeg husker så godt. Men det er værre med min kone. Jo, jeg kommer hurtigt. Jamen, jeg tror ikke, jeg har noget tøj. Det tror jeg. Prøver jeg, siger. Nu ender jeg inde i køkkenskabet. Det virker som om, de har fest, fordi det er sådan nogle skønne buketter. Ja, er de ikke smukke? Det er simpelthen så smukke. Nej, det er noget, vi synes, at vi skal ofre for os selv. Det kan jeg godt lide. Ikke? Det gør jeg også. At de der billeder der, ikke? Jo. Altså, vi har ikke råd til at købe sådan nogle billeder. Jamen, det er jo jeres billeder. Men det er ikke vores billeder. Jeg kan godt kende det der. Jo, det er jeres billeder. Er det vores billeder? Ja. Det er ikke vores. Er det ikke jeres? Har Jens ikke sagt, at han ville købe dem?
Nej. Nej, tværtimod. Han har som en altid sagt noget om vi vil købe dem. Nå, på den måde er det. Jeg ved ikke noget, fordi det er min mand, som har snakket. Jamen, sådan er det med mænd. De fortæller jo aldrig også rigtig noget. Nej, så vi ved jo ikke. Nej. Det er derfor, vi pludselig sidder her. Ja. Det men til engang, så vil jeg nok lige sige, at så vil jeg lige snakke med Jens, og så kommer, nu kommer jeg med småkæren. Det kan jeg da se, at jeg mangler. Ja. Hvor er de henne? Det er genialt. Det er fuldstændig genialt. Vil du komme ind og se? Nej, vi har ikke råd til at købe det. Jeg lyver ikke. Altså, det må I ikke bede. Det har vi ikke råd til. Så jeg kunne have taget mor af ham og sagt, det er der ikke noget. Men det gør vi da bare. Det vil sgu da ikke lægge mærke til det. Det vil kun blive glade for, at vi går. Ja. Men nu har vi fået 2 glas til. Der er noget at drikke, det. Jamen, vi har så meget at drikke, men stil den bare på bordet. Det er da kun hyggeligt. Jeg er jo ikke gået endnu. Nej, vi er jo ikke gået endnu. Nej. Men skal vi da ikke sige skål? Jo, jeg synes, jeg trænger til. Den her har jeg drukket af. Ja, det gør jo. Den her har jeg ikke drukket af. Er det en af dem, der ikke er drukket af? Skål. Måske vi så kommer og forstyrrer. Nej. Vi har jo aftalt det. Ja, vi har aftalt det. Men I vil måske slet ikke af med dem. Jeg ved, man må jo spørge Grete om... Vi er ude af nogle dejlige billeder. Ja, kommer du med småk? Vi sidder og snakker om, vi måske kunne tage dem med hjem til prøve. Ja, tag nu her. Må vi lige snakke om... Ja, det er fint. Hvad synes du ikke, at vi skulle lade vores gæster hilse på Edmund? Jo. Det synes jeg, vi bliver glad for, og det tror jeg også, vi bliver glad for. Ja, vi vil hilse på vores... Edvard! Han er revisor. Kom, lille ven. Ja. Værsgo at tage. Ja, det er bare nogle, det er sådan, jeg tror, det er nogle... Tror du ikke, man kan spise det? Nej, vi kan ikke spise, men de er pæne i farve. Der er gods i dem, hva'? Ja, der er det, husk, vi ikke spise det, men man kan ikke spise det. Nej, du må ikke spise det. Jamen, jeg har jo lige bidt. Det går ud over stiftet. Bidt hendes næse. Nej, der må der være noget. Hvorfor den ene var nu min? Tak. Ja. Så skåler vi. Det her, det er min. Det er min, for den er tom. Så skåler vi. Nå, der kommer hun. Nej. Goddag. Kan du sige pænt goddag? Det er Edvard. Ja, han er revisor. Nej. Ja. Kan du hoppe? Han er revisor, du kan hoppe. Kom. Du kan godt. Ja. Kan du sige kvak, Edvard? Kan du sige kvak? Jo, det kan du godt. Hallo? Du kan godt sige kvak. Hallo? Ja! Det var godt. Gita, du virker, som om du er på retræte hele tiden, som om du ikke vil købe dem alligevel. Det gider jeg heller ikke, fordi vi har jo derhjemme, ikke, siger jeg hele tiden. Jo, kom, nu går vi altså. Nej, lad nu være. Nej. Jeg tror, at det, der fik Gita til at blive det, var, hun synes, de spillede skide godt, jo. Jamen, det var jo det, fordi... Gita sagde, hun er den kvinde genial. Hende vil jeg gerne være lidt og se jeg, på, jeg vil gerne lære lidt af hende. Fordi hun går og er helt fantastisk. Det må jeg sige, hvordan Grete, gør man det? Hun ikke? Ja. Nå, der kommer noget at drikke til. Nej, nej. Tak. Hey. Hører du her, hvor mange får vi? Jeg tror selv, at drukket de referenskyld, du valgte, den får du bare til at fylde ja, op. Ja, så jeg kan mindes. Jeg skal bare lige høre, troede du virkelig, at han ville spise de der raw plugs? Eller de der... Nej. På det tidspunkt var jeg gået på en oplever på den måde, at jeg vidste, at de var vanvittige. Ja. Men altså, vanvittige mennesker er jo også meget skæg at være sammen med. Vidunderligt. Og Svend var jo med, så der kunne nok ikke ske mig noget. Men prøv lige at se det lille klip med raw plugs. Det kommer her igen. Værsgo at tage... Det er bare nogle, det er sådan, jeg tror, det er nogle... Tror du ikke, man kan spise det? Nej, man kan ikke spise, men de er pæne i farve. Der er gods i dem, hva'? Ja, der er det, men du må huske, at ikke spise det, men man kan ikke spise. Jo, men det er jo fordi, man er jo venlig. Nej, du må ikke spise det. Jamen... Men det
det er jo, altså... Jamen, herreste Gud, man er jo ven, vi var jo lukket ind i et privat hjem. Man sidder jo ikke og siger, hov, det er nogle plastikrådblå, dem kan man ikke spise, der være med det. Det gør man jo ikke. I hvert fald ikke, jeg er opdraget til at være flink og sød. Kommer ind hos to vanvittige mennesker. Jeg så med at spille med. Det vil jeg Men gerne det mest fantastiske er, det, hvor længe det tager for en, når det er færdigt. Altså, når så det er rent fup, ikke? Ja. Og selvfølgelig er det utroligt, at man også helt godtager en frø. Jo, det er helt fint med en frø. Ja, og han er revisor. Ja, han er revisor, og de er vanvittige, og det går helt fint. Jamen, så det gør man faktisk. Man god, som siger, jamen, det er en dejlig familie, siger man til sig selv. Men Svend, på et tidspunkt, så prøver du at dumpe prisen eller sådan noget der. Men vi nåede jo aldrig at tale om pris. Nej, men du prøver sådan lidt, ja, 800 kroner eller sådan noget. Jeg havde travlt nok med at få Gitte til at blive. Men det tager kolossalt lang tid, før man kommer sig. Altså, det er sådan en mærkelig oplevelse. Det bliver jamen, høj, det er det. Ja, ja. Det gør man altså. Det er ganske ejendommeligt. Det der med at være muldvarp, det bliver man da ekstra høj af, for du skal hele tiden have alle, hvad hedder sådan noget... Svend er den fødte muldvarp. Ja, det skulle jeg lige sige. Født! Det er sådan ja. Genialt. Man skal jo bare spille med, og samtidig ja. Skal man holde masken. Ja, jamen, du var fuldstændig ret. Du er genial til det, altså, det er du. Fordi du var hele alibiet til, at jeg tror ikke, jeg havde sagt nej, farvel, nu går jeg. Tak for ravlpluksen, nu går jeg. Det tror jeg ikke, jeg havde. Så men så for I nu ikke skal glemme, at I har været der, ikke? Så Gita, nu sidder du både med en flaske og et glas, ikke? Og så er der sådan et lille billede, så I kan huske, at I har været ude at købe. Jeg ved ikke, om det her bliver flere penge værd, men i hvert fald foreløbig. Tusind tak, Svend, fordi du fubbede den kære Gita. Ja. Selv tak. Tak skal I have. Alle glemme. Vi skal sidde med alt det her. Med alt det her, vi skal sidde. Ja, selvfølgelig også. Står der bagpå, hvor det er. Ja, der står, at det skal signeres. Der er op eller nede.